så er det blevet min tur til at komme hjem til Laura den her gang. Det var da godt nok dejligt. Jeg hørte fra Flemming, at det skulle være rigtig sjovt at være hjemme hos Laura. Og der er noget med, at vi skal ud og spise et spændende sted i dag, og så er der noget X-Factor-finale. Lad os se, hvad vi skal opleve af spændende ting. Nå. I, Laura, du er godt nok dygtig til at lave en værmølle. Det må jeg nok sige. Det vil jeg også gerne prøve. Hvordan er det nu, man gør det? Hold nu op. Ej, hvor er det svært. Det er godt nok godt gået. Nå, men nu har vi altså godt nok lavet alt for meget. Vi har bevæget os alt for meget. Jeg kan ikke tåle alt det. Jeg kunne faktisk godt snart spise nogle rejer. Jeg elsker rejer. Det er jo den vej, jeg har fået min fine farve. Nå, skal vi ikke snart på McDonald's? Hvor er vi henne? Og hvorfor er det kun os to? Der er som om, der er nogle pomfritter oppe på taget der. Nogle gule pomfritter. Nej, jeg synes, det ligner et M. Et M? Nå, så det er måske McDonald's. Yay! Laura, Fie, hun glæder sig. Fie, hun sagde, at vi skulle på McDonald's i dag. Så mig og Laura, vi er taget på McDonald's med Fie. Laura og storebrødre, de er i gang med alt muligt andet. Så lad os gå ind og spise nogle pomfritter. Nå, nu er vi kommet på McDonald's. Altså, det må jeg nok sige, ja. Det er et fint sted, at man kan lave mange sjove ting, men der er godt nok ikke mange rejer. Men jeg er godt nok blevet vild med de der pomfritter der, dem kan jeg godt lide. Jeg tror, jeg har haft så nogen, så Laura ikke ser dem, at jeg har haft så dem fra hende, når hun går ind og leger. Lige pludselig så kom der også en Ronald McDonald-clown. Det var spændende, og han lavede en papegøje, og så sang vi på McDonald's-sangen, papegøjesangen. Kender I nogen papegøjesang, hvor man synger? Det var så sjovt og hyggeligt at være på McDonald's med Laura. Men nu skulle vi altså hjem og se X-Factor også. Hey, altså, jeg har godt nok haft en dejlig lørdag her. I går var der jo X-Factor-finalen, og der faldt Laura godt nok lidt i søvn til sidst. Men det var spændende. Det var ham Morten, der vandt jo. Ham holdt vi også med herhjemme, så det var rigtig fint. Men i dag er det jo lørdag, og der har jeg været Ros Torv. Og der spiser de åbenbart nogle gange en is i Tier-butikken. Så der har Rasmus og Laura været oppe. Men her til aften, der kan I se her på billedet, der har de hygget sig. Der var nemlig en, der hed Nikolaj og Pas, Laura og Tristan og Tobias. Fordi at Rasmus skulle til noget andet. Men så smagte jeg noget, der hed osterejer. Det er godt nok ikke rigtig rejer, men er mums filibabber, det smagte dejligt. Dem kunne jeg altså godt lide. Det kan jeg love jer for. Når de lavede noget, der hed gameraften. Det kan være, at Laura kan fortælle om det. Men det er noget med, at man spiller på nogle PlayStation og sådan nogle filuhudler. Men det var godt nok en dejlig weekend hos Laura. Jeg glæder mig og skal videre til den næste dejlige barn i 0. A. Og det var Fie. Hej hej. Så blev det søndag. Og prøv lige at se, hvordan det roder på Lauras værelse. Men det gode er jo, at Laura, hun kan have sådan en trylleramse. Så hvis man siger uksi, gaksi, goksa, så forsvinder alt rodet, og så bliver det ryddet op. Prøv lige at se en gang her, når jeg siger det. Uksi, gaksi, goksa. Se, det var det, jeg sagde. Hvor blev det godt nok fint her over det hele. Nå, nu er det søndag, og vi skal til at gøre klar til at putte, som sagt. Jeg ved godt, at jeg sagde i går, at der nok ikke ville komme mere, men det gjorde der alligevel. Vi fik lige lyst til at rydde lidt op på værelset, og sådan er det jo. Så som sagt, jeg glæder mig meget til at komme hjem til den næste. Kan I have en dejlig dag? 0 dage. Og husk at bag. Nej, jeg fjoller bare. Hej hej.